11 very highly qualified teams with us. It's a great advantage, not only for CBS to show that we are front runners, but it's also a big opportunity for the students to show what communication students can. Everything is open in this case, but there are multiple solutions to the problem we face. Jeg synes, jeg er glad for at se, at der er så mange forskellige muligheder i casen. At der er altså fem perspektiver, man kan tage udgangspunkt i, så det ikke meget bliver det samme, som de andre måske kommer med. At man har så frie rammer. Der er ingen tvivl, da vi så ansøgningerne fra grupperne her, det er dygtige folk. Så jeg tror, at vi kommer til at opleve en meget intens atmosfære. De vil virkelig gerne vinde. Jeg tror, de vil bruge alle de idéer, de har til at skaffe sig mere information. Så vil de også blive frustreret over, at nu har de for meget, og nu er de nødt til at finde ind til problemet. Så den der typiske proces, når man skal løse et problem, det kommer vi til at opleve. Jeg tror, det bliver dejligt intenst. En af de ting, jeg snakkede meget om, som både ligger op af den her forandring, og ligger op af alt det der med at fyre medarbejdere, og de medarbejdere, der så bliver tilbage. Jeg har lagt en plan, at nogle af den første time har vi diskuteret, hvad vi synes er problemet, og så skulle vi gerne lægge os fast på noget snart. Mm. Snart. Som i om 5 minutter. Og så finder han jo hurtigt ud af, at jamen, der skal skæres ned i Danmark, fordi vi skal spare på bundlinjen, og det gør vi ved at få udenlandske arbejdskraft. Vi er godt mod. Den skal vi nok kunne klare. Vi er meget godt mod. Vi har siddet med gode idéer og teorier indtil videre. Det vi ser nu, det er tre eksperter fra Coloplast, som fortæller om de udfordringer, de har i kommunikationsafdelingen, og de studerende, som deltager i kompetencekomiteen, har mulighed for at stille spørgsmål. We moved a lot of production places, saved a lot of money, and then just hired a lot of HR, communication, finance staff. I would like to know a little bit more about the situation in China and Hungary for the employees. And what about your information meetings? Are they transmitted to all your countries? Vi har lige siddet foran en komité her, ikke dommerkomiteen dog, men af nogle specialister inden for kommunikation, som vi har kunnet stille spørgsmål om forskellige ting, om forskellige overvejelser. Egentlig mest generelle overvejelser, som vi alle nok har siddet med. In terms of encouragement, I want to challenge you to think a little bit more broadly about how you're defining this organization. Altså jeg tror i hvert fald, hvis man skal arbejde et sted som Novozymes, som er, vi er godt nok, kan man sige, hovedkvarteret i Danmark, men alle vores markeder og 99% af vores omsætning uden for Danmark, så tror jeg det vigtigste, det er, at man har et internationalt mindset. Det er jo nok noget med at prøve at finde en fælles løsning, hvor vi har nogle af de her, altså for nogle af alle tingene med. Altså alle de teorier, vi arbejder med til daglig, sådan prøve at få omsat dem til et eller andet konkret. Jamen det går fint. Vi er efterhånden ved at få skåret ind til benet og finde ud af, hvad det er, vi skal fokusere på. Der er sådan forskellige akademiske baggrunde, også både bachelor og kandidat nu også, læser vi noget forskelligt, hvilket jeg synes egentlig er meget positivt. Meget dynamisk gruppe, vi har, så er det en pæn måde at sige det på. Altså, vi skal sørge for, at alle vores produkter er gode, og at de, altså, det er kvalitet, og det er dem, altså, dem kan vi også tjene penge på. Vi har ikke fået så meget søvn, som vi ellers plejer at få, men adrenalin pumper, og vi fortsætter bare med den gode ånd, som vi begyndte. Vi vil simpelthen så gerne i finalen, fordi nu har vi arbejdet på det her hele dagen i går, som du ved, og i nat, og vi har drømt om det. Ja. Og så er vi vågnet med frisk energi, og nu vil vi bare gerne have lov at formidle for publikum, hvad det er, vi har lavet. Man er så træt, at man næsten ikke kan overskue det. Altså, vi fokuserer på sådan den interne del, og hvor vi ser, at sådan roden til problemerne er. Vi er bagud, vi er presset. Meget fokuseret. Klokken er nu lidt i 11,
og det er blevet fredag formiddag. Og det vil sige, at de studerende har været i gang i 23 timer. Det tager 24 timer, så de har én time tilbage. Så skal man jo stå på den store scene, og så kommer der en dommerkomité, og det foregår her i eftermiddag. Og dommerkomiteen, det er jo altså rigtig, rigtig dygtige mennesker fra erhvervslivet, der arbejder internationalt, og dygtige forskere. Vi har sovet 7 timer i nat, og vi er de første til at aflevere. Det kommer ikke som nogen overraskelse for nogen af os i gruppen overhovedet. Ej, det passer ikke. Vi har ikke sovet 7 timer. Vi har kun sovet 4 timer. Og vi er tilfældigvis de første til at aflevere. Vi er meget ydmyge. Jeg har budbringeren. Ja, og du Moses har din skat om halsen. Det er jo meget fornemt. Ja. Ja, og du er hold. I. Vi har afleveret, vi er færdige. Ja! Åh, adrenalinpumper. Uh-huh. Ja. Jeg har drukket 5 kopper kaffe, og vi er helt glade. Ej, nu kommer der ind til. Woohoo! Ja. Det er rigtig, rigtig spændende at være med i den her joint venture med nogle samarbejdspartnere, som har sådan set læst skriften på væggen. Og dem, som har læst skriften på væggen, det er de virksomheder, som er virkelig fremme i skoene. Og er dem, som har fattet det, at kommunikationen drejer sig ikke om propaganda, men det drejer sig om troværdighed.